Hallo, everybody. Altså, nu skal vi se en video, der skal vi spille fra Universe. Ja, fuck. Ja, fuck. Ja, Haha. Easy. Ja, han har pickaxe. Der er ulovlige ting her. Tror jeg egentlig. Ikke det der UHC, eller hvad med fucking spæring. Hen til Sjælland. Nå. Jeg har ikke nogen. Laver. Udspionerer dig. Han kan ikke lave det her. Dum. Okay, det krydser han kan. Okay, jeg kan godt. Jeg viser det. Easy. User joined your channel. Hallo? Hallo. Jeg er også svart, bare lige. 0034. Nå, hvordan har du egentlig fået det der prefix inde på? Fået hvad? Altså, der står watt foran dit navn inde på TSODH. Det er så pisse irriterende, når man ser nogen, der slår den, men så ser man ikke helt dens name. Nej, det er sådan. Ja, du prøv lige at komme til casino. Jeg har fået fuld diamond gear og et banditsværd og sådan noget. Der er du. Jeg har dødt. Fuld diamond gear og sådan noget. Kan jeg ikke få noget? Jeg har ikke så mange penge. Fuck, når det er over i minen, men det kan være, du kan få noget over i minen, så dropper jeg det til dig op i vatrummet. Ja. Støt banditsværd, damage enchanted og sådan noget. Ja. Min første dag. Allerede good items. Jeg har lige, jeg har haft før, ikke? Men altså, jeg mistede det på grund af en nyt map. Nej, for et nyt map. Ja, nogle gange når det er, de skifter map i dag klokken 20. Dude, de prøver at dræbe mig nu. Ham der, Ojakovic, og han stod til mig, at jeg skal komme. Bare roligt, jeg kommer med. Ja. Vi deler deres stof, okay? Kan man ikke godt droppe herovre? Hallo, hvad for noget stof er det, de har? De har vist svart i, eller så, I don't know. Ja, okay. Fuck, han har mange ting. Det er fint. Og den der pil, den vil jeg gerne lige have tilbage. Den fik du. Jeg har fået meget mere. Okay, det fik jeg 3.000 for selv. Jeg tror jeg fik 1.000 eller sådan. Nej, jeg fik 3.000. Nå, hvor er du henne? Jeg fik 3.239. Okay, kom, det er Sellegang 2, er det ikke? Jo, Sellegang 2. På mig. Det er fucking dejligt, man ikke mister damage. Eller nej, jeg har egentlig ikke buffs. Har vagter det? Jeg bare skrive /vagter, så kan du tage dine buffs. Det er buffs. Det er hernede. Der. Ja, jeg har lige fået et. Her godt, hvor er du henne? Det er hernede. Det er bare lige ham der resten, ikke? Og han er min ven. Ja, bare kom med mig. Det. Jeg er ny herinde, så du må bare gerne lige vise mig. Slowsius streamer.
Dude, er du med på, at hvis det er, eller hvis nu vi dræber dem, ikke? Så deler vi livet. Ja, og hvis nu, eller så for eksempel, så camper jeg dig, eller sådan, altså så dræber jeg dig, dræber alle dem, der prøver at dræbe dig. Hvor er de henne? Og så, fuck, jeg bliver ringet til over Skype. Jeg kan ikke lige beskytte mig hurtigt. Og lige det er sådan, jeg er online på Skype. Offline, sådan der. Okay, dude, hvor er de henne? De står bare, de var i Selgan 2. Okay, lad os løbe helt ned igen, der plejer de normalt at være sådan nogle. Jeg tror lidt, ja, de har vist celler nedenunder. Har de? Yes. Ja. Det er dejligt at fætterforlingerne. Hvad hedder det, siger du? Jakob og sådan nogen. Jeg kan ikke se dem. Dudes, det må... Det er pænt. På det, hvis vi holder sammen. Hvor er du henne? Jeg er nede. Jeg er her nu. Ja, jeg er her. Først, det var en lidt dejligt... Okay, sig, de skal komme ud, hvis de tør at slås som en mand. Ud. Det så jeg godt. Jeg så godt, ja, det der, det så jeg fandme også godt. Det er ham, der er Jeppe der. Nej, jeg nåede det ikke. Du står der med kamera. Jeg hader virkelig. Jeg ved, men de har en... Ja, okay, hallo, ham der, ikke? Han står hvorfor? Ham der, ikke? Han står sikkert bare derinde eller så et eller andet, så kommer dem der ud med dig med Garmor. Jeg vil næsten ved med det. Ja, med... Nå, de er lige her, hva'? Hvad så, lille? Ja. Wow. Jeg fik et chok. Jeg fik et chok. Var det dig, der åbnede cellen? Nej, det var dem. Nå, de... Hallo, vi har en officer med os. Officer med os. Exporsen, han er gammel medejer. Jo. For helvede! Hvad er hans problem? Slå han der? Han slog mig med, han gjorde sådan her på mig. Hey, advarsel. Du ved for, I like fun games. Du ved godt, man bare kan spamme der, så har man de 1 minut. Hvad har man? Der er en eller anden, der spammede mig med det, ikke? Så havde jeg det i sådan like 3 timer. Ja, jeg kan lige, de prøver at trappe os, ikke? Men de ved, at vi har en officer, eller de ved, at vi er 3, så de tør ikke at gå. Kom, vi slår. Nej, hallo. Officeren er lige gået, så burde de tør at komme ud. Ja. Vent, nej. Hallo, jeg kan bare lade som om jeg går, så kan du bare sige til, hvis der du skulle bruge hjælp. Når der de kommer ud. Okay, se, hvad jeg ser lige. Okay, jeg kan først tage det om 41 minutter. Hvad skal man så, hvis man er vagt, og man ikke... Bare rolig, jeg kan godt tage det til dig. Okay. Sig til, hvis der de kommer. Og det er ikke bare shifter derinde. Nej, det er stræden. Det er stræden. Der er ingen inde i der sælger det, ikke? De er stræden alle sammen. Og hvem er det der? Det er... Ser de, er ham der med? Er det ham der? Han er lige her, Opa. Okrap her. Orappe? Jamen, ham tror jeg ikke, der er med. Jo, Jakob, der er med. Nå, han der med Star Wars skillen. Ja. User joined your channel. Spørger jeg noget? Hvad? Not ledet så hvad han? Ej. Jeg ved med, der er folk, der render rundt med Diamond Gear, eller Iron Gear lige nu. Ja, og prøver at finde den også. Og så flækker vi den. Knæpper dem. Nå, ham der! Jakob, ikke? Og han var kommet i jail, han var. Han er lige blevet købt ud, det skulle det derfor, de ikke lavede det. Nu kan vi jo bare se, hvis det er, han er i jail, eller hvis han er Diamond Armor, så kan vi jo bare dræbe ham. Ja, jeg går igen, så kan du sige til, hvis der kommer nogen jo. Går bare herude. Okay, jeg tror også bare lige, hvorfor fuck er der så mange vagter egentlig? Det er ikke vagter, det der. Det er bare sådan NPC'er. Okay, hvorfor fuck? Ja. Jeg tror lige, jeg ikke komme igennem der. Er det lige en af mine, eller har du egentlig Skype, så kan jeg lige rende dig op sammen med ham, der er Rastdal. Hvem er Rastdal? Han kan jo være vores lotte med, han kan jo. Det der ham ud for at sælge, og så når de kommer ud for at dræbe ham, så kommer, eller så når de har slået ham. Så dræber vi helt. Skype lige nu. Er ham der? Ja, ham der, han... Siger YouTube. Nå, lad det...